I denne video fortsætter vi vores analyser af melodier ved at se på det, vi kalder fraseopbygning. Det er således, at når man har et melodisk forløb, så kan man opdele det i fraser, ofte på baggrund af tekstfrasens længde. Og adskillelsen af den her melodi i fraser, det kan være befordrende for vores oplevelse af musikken, gør det lettere for os at forholde os til hvert indhold i melodien. Man beskriver ofte en frase ved at gøre rede for enten dets udstrækning og dets kontur. En frases udstrækning, det er simpelthen den målte længde af en frase ud fra dets antal af takter. Hvis vi tager Yesterday her, så kan vi sige, at der er 4 fraser i den, som henholdsvis deler sig i 1 plus 2 plus 2 plus 2 takter. Altså i alt en melodi på 9 takter med 4 fraser. Kontur, det er et grafisk billede af frasens forløb. Og der er 2 typer af konturer, der har meget sammenhæng med vores lineære cykliske melodik, vi gennemgik i sidste video. Der kan man nemlig snakke om en kontur, der enten er lineær eller cyklisk. Den lineære kontur, det kan man beskrive ud fra en stigende eller faldende linjer på den her måde, ofte ved at der er nogle måltoner eller toptoner, ligesom vi nævnte i sidste video, som der melodien enten er opadgående imod eller faldende imod. Man kan også snakke omkring en bueformet kontur, det vil sige, at jo, der er en stigning, men inden for den samme frase er der samtidig både en stigning eller fald, eller et fald og en stigning. Det skal vi se videre her på i eksemplet med Yesterday. For hvis vi tager fra All My Troubles, kan vi se, at der er en opadgående kontur mod en toptone på F'et her, men inden for frasen på de 2 takter har vi også en nedadgående kontur mod det, vi kan kalde måltone D. På samme måde kan vi fortsætte de næste 2 takter og de næste 2 takter på denne måde. Så en 3 bueformer her med lineære konturer. Når vi snakker omkring lineære konturer, så er det også vigtigt at snakke omkring det, vi kalder ambitus. Og ambitus, det er det toneomfang, hvor der er i melodien fra den laveste højeste tone. Så hvis vi tager Yesterday igen, så har vi toptonen på F'et og bundtone på D lige over 0 C, altså en oktav plus en terts, lille terts, som vi kalder en decim. En cyklisk kontur har lidt andre kendetegn. Det er nemlig sådan, at melodien laver udsving fra en frase centrale tone. Så hvis vi skal prøve at vise det grafisk, så har vi en central tone på den lige linje, hvor der så kan enten komme udsving opadgående eller nedadgående fra den her centrale tone. Og man vender altså ofte tilbage til det samme udgangspunkt her. Tager vi Come Together, som vi også så på i sidste video, har vi her 3 fraser, der ligner hinanden fuldstændigt. Der bliver brugt de samme toner hele tiden, F, D og C, men hvor vi så har central tone D, som de ligesom kredser omkring. Netop det her Come Together viser også en anden element, som er vigtigt i de her melodiske fraser, og det er nemlig gentagelser. Og det er fordi, at musik ofte er præget af gentagelser, i det, at det er en måde, hvorpå vi som lyttere ligesom kan huske og gentage, og det ved dem, der laver musikken, så så gennemfører man de her gentagelser, så det bliver lettere for os at kunne genkalde det musik, vi hører. Og der er flere måder, hvorpå disse gentagelser de kan forekomme på. Det kan være ved repetition, variation eller sekvens. Tager vi en repetition af en frase, så menes der, at det er en fuldstændig nådetro gentagelse. Hvis man har det bare instrumentalt, så kan man også kalde det et ostinat. Men hvis vi nu bare forholder os til sådan sangmæssigt, så kan vi tage She Loves You af Beatles, som har de her 3 fraser, der ligner hinanden ustyrligt meget. Tager vi variationer af en frase, så kunne vi tage Come Together igen. Der har vi altså nogle gentagelser med få ændringer. Læg mærke til, at de første F'er, der kommer, at der er en rytmisk fordeling, som er forskellig fra hinanden hele tiden, mens de sidste toner så er ens, hvorfor det ligesom er stadigvæk en gentagelse, bare en gentagelse med variation. Og så har vi sekvensering af en frase, hvor man altså tager hvor man gentager, men man transponerer den givne gentagelse. Det vil sige, at den frase, man ligesom har startet med, den enten rykkes højere eller lavere op. Hvis vi tager Nirvana Smells Like Teen Spirit, så kan vi se her, hvordan de enkelte fraser, de ligesom flyttes henholdsvis op og ned, ud fra det udgangspunkt, hvor er vores første frase.
Så altså, lige for at hurtigt samle op, et melodisk forløb det kan opdeles i fraser. Det kan beskrives ved, disse fraser de kan beskrives ved at gøre rede for udstrækning, kontur og gentagelser. Udstrækning det er antal takter i frasen, mens konturen det er det grafiske billede af frasens forløb, som enten kan være lineær eller cyklisk. Gentagelser er også noget, vi oplever meget med fraser. Det kan enten være igennem repetition, variation eller en sekvens. Så her til slut er der lige nogle opgaver, vi skal kigge på. Så hvis I nu tager fat i William Hansens Grønne Sangbog, så skal I altså tage fat i disse melodier her, og så lave en melodisk analyse af disse. Og det er, at I skal finde ud af toner og amplitude for nummeret. I skal gøre rede for melodiens frasebygning, altså om den er cyklisk eller lineær, og hvorfor det så er det. Og så skal I overveje nummerets benyttelse af gentagelser, altså hvilken funktion det har for nummeret med disse.